Hello. Selv Sprout siger, at man no. gør det meget bedre i ranked. Men det er også, kom for, at han ikke kunne hamle op med... Se, det er et bedre spil, det er bare ikke så et godt spil. Hvad har du at sige til den, eller hvad? Han blev kicked af Cloud9, og lige efter det skiftede han til battle og begyndte at roast status. Okay, ikke? Fuck, ikke? Sådan der, Jackie! Nej. Hey, det er varmt her, jeg dør. Varmt. Æsk. Der var en rogue. Fortæl mig.